Vi skal have den første fyr på banen. Han kommer her og kigger op på trappen. Han har selv valgt musikken. Dagens mand. Hej Pia, jeg hedder Dennis. Okay. Der er noget, der siger mig, at du har dine talegaver i orden. Jo, det er rigtigt. Ja. Og du får et minut til at bevise det, fordi du har en speciel salgstale, du gerne vil fortælle pigerne om. Ja. Og piger, I kan slukke undervejs, hvis I ikke kan lide det, I hører. Dit minut, det starter nu. Tak. Jeg er fræk som en køl, og jeg er snu som et væsel. Jeg flyder som en fisk og sparker røv som et æsel. Jeg er ligesom gaffatape, fordi jo at jeg holder. Jeg har som cement, og I kan bløde som et diskoller. Jeg forser meget mere, for min stil er unik. Du nyder, når jeg flyder med den fede lyrik. Og tjovet det er skovet og de vildeste rim, der klapper til din hjerne, ligesom superlin. Du troede jeg på skuffle, vuffle, hvor vil du hen? For ligesom John Holmes, så kommer jeg igen. Står op klokken 7, selvom Dennis ikke gider. Skriver et par rim, mens jeg sidder ned og skider. Ryger på den bede, for så ved jeg, at det glider. Jeg er fra Jylland, ja, men jeg er kølig som en russer. Jeg har meget mere sagt end tusind våde trusser. Og ligesom julemanden, når jeg kysser din mor, så er jeg hurtigt inde, og jeg sætter ingen spor. Det blev umiddelbart taget rigtig godt imod. Der var lige et papir, der lige skulle... Ja, det lå jeg faktisk slet ikke mærke til.